Borgmester Jakob Bundsgaard og rådmand Mark Pereira Christensen modtog her den anden dag en stak puder med borgernes meninger, broderet på puderne. Initiativet er fra frontløberne, og Sara Groth fortalte, at her var en ny måde at fremprovokere en dialog. Projektet kaldes IP-Love. Det er et projekt, som opstod, fordi jeg oplevede, at borgernes stemme manglede i hele den her kamp for at køre Aarhus i stilling til Europæisk Kulturby 2017. Det blev lidt sådan en masse embedsmænd, der sad og diskuterede og skrev nogle kloge ord. Jeg tænkte, ej, man savner at se borgerne. Jeg savner at se, hvad synes Laura fra Viby? Hvad drømmer hun om for byen? Og hvordan kan vi vise det på en sjov anderledes måde? Hvordan kan vi få borgerne med i det der med at skabe kultur og kunst og kunsthåndværk? Og så fandt vi på at ligesom lave en stor citatindsamling, hvor vi spurgte en hel masse forskellige oceanere. Unge, gamle, udlændinge, hvad er din håb for Aarhus? Og efter det fik vi en hel masse frivillige til simpelthen at sidde og håndbrodere det på puder. Så vi kom op med næsten 100 puder, som så gik rundt i byen, så en masse mennesker fik glæde af at se på dem. Og det skabte faktisk en stor dialog pludselig. Jamen, jeg er her for at give jer en gave fra borgerne, som er en masse broderede puder med budskaber, som borgerne har sagt, som er deres håb for byen. Ja. Og det er så fint, hvis de ligesom lander her, fordi så kommer borgerne et budskab og pludselig ind på jeres kontor. Og vi har pludselig sådan en fysisk reminder om hele det her 2017-projekt, som lige nu er så meget oppe i hovederne på folk. Ja. Og det har været, der har været rigtig, rigtig mange forskellige frivillige oceaner med. Unge, gamle, udlændinge, ægte oceanere. Og de har også haft et ønske om at komme herind med nogle af kunderne. Ja. Ja. Fantastisk. Jamen, det er jeg jo enormt glad for. Både... Ja, både for puderne i almindelighed, men jo også fordi det er jo sådan set er en ret dyrebar gave at tage imod folks håb og drømme og forventninger til fremtiden. Så det må vi forvalte med stor omhu og omtanke. Og så sige tak både for det her initiativ med puderne og for at have bidraget til 2017-ansøgningsprocessen, som jo resulteret i, at vi rent faktisk er blevet europæisk kulturhovedstad. Så forhåbentlig kan hele Europa få gavn af vores kulturhovedstadsprojekt, men måske også af den her tanke om at i virkeligheden finde helt nyt medie og kommunikere ud fra med de her statements på puderne. Så mange tak for det. Kan vi se nogle af de statements? Det tror jeg bestemt, vi kan. Altså, jeg synes jo, at sådan en GF-pude her, ja, passer meget godt til sportens rådmand. Det vil jeg jo nok sige. Ja, det må være det. Så det synes jeg er rigtig, rigtig morsomt. Jeg synes også, det er fedt, at de har jo været omkring her før. De har jo vandret sådan rundt i bybilledet, ja, og har pirret folks nysgerrighed og sentimentalitet. Og så har de alligevel ramt sådan en meget, meget moderne sådan tidsånd og et... Altså det der med på en stilsikker, eller måske ikke sådan super stilsikker, men så i hvert fald en form og en udtryksform, som vi kender, og få et nyt budskab ud. Det synes jeg er meget, meget morsomt. Så vil jeg sige, den her, der står der, det er måske lidt svært at se, men der står Bent J. tilbage. Og der tror jeg faktisk, at vi kan sige, at det er en drøm, der bliver delt af rigtig mange aarhusianere. Og også af Aarhus Byrådet og den gamle by, ikke mindst. Så det kan vi faktisk godt love, at Bent J. kommer tilbage. Den genopstår nede i den gamle by, som jo fik... kan man sige, alt inventar og de genstande, der var, i hvert fald nogle af genstandene, der var på Bent J., da den i sin tid blev nedlagt. Så den genopstår nede i den gamle by. Og man må også sige, at beachvolley på havnen, som står på den her, ja, det er da ikke umuligt, at opstår et street liv omkring vores nye havnebad, nede på de bynære havnearealer, hvor de beachvolley-aktiviteter, der har været... Der hvor Ship er på vej op af jorden nu, at de vil sprede sig dertil. Så også her er der et håb, som vi kan forhåbentlig indfri ad år. Tak for gaven.